tilkobling af en forgrening på en større hovedkanal. Til at lave tilkoblingen anvendes det originale Klimavær værktøjssæt, der består af specialknive, Klimavær universalvinkel og Klimavær kniven. Derudover anvendes original tilbehør som Klimavær lim, hæfteklammer og aluminiumstape. Først markeres placeringen og størrelsen af tilkoblingen. Dernæst skæres hullet med Klimavær kniven. En del af aluminiumsfolien bevares for at sikre en bedre lukning omkring tilkoblingen. H-profiler placeres på alle sider i åbningen. H-profilerne danner en stabil ramme, som forgreningen placeres i. Til sidst lukkes tilkoblingen med aluminiumstape, som glattes med spartlen for at sikre maksimal tæthed.